Nej, men hun får da ikke meget. Hvorfor får du fast, og jeg kører? Det kan være Hvor skal jeg holde? Vi begynder at få mere og mere tøj på. Skal jeg huske at række hånden ud herude? Ja. Så bliver jeg brugt. Charmerende der. Det er hyggeligt. Det er Jeg har jo også været i skoven. Ja. Så nede ved vandet. I Bøjeskoven. Over det hele. Over det hele. I Bøjeskoven. Ja, Bøjeskoven. Det er hyggeligt. Men man synes sådan så lige drejer sig på. Fuck, hvor er jeg ved at ryge ud. Ja. Og jeg sidder dernede og bare kigger over. Ja. Det er banker og larmer. Skal banken, skal klapper den, skal rosse. Og sådan er det. Sjov, Jette. Det er charmerende på en eller anden måde. Ved du, hvad der hedder sådan en håndtag der? Kigger over helt sikkert. Det er et panikhold, det er et panikhold, Det er charmerende på en eller anden måde.